Den dreng er dum. Den dreng er dum, dum. Hver gang han åbner mund, vi han ønsker var stum. Han er dum. Den dreng er dum, dum. Hver gang han åbner mund, bliver deres tær krum. Han er dum. Dum, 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 dum. Det er deres dum. Dum, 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 dum. Intelligent, der aldrig bliver bøgernes ven. For han er dum. Intelligent, der ikke kan holde på en pen. Den dag han kom ud og skulle op på vægten, var den eneste gang, hvor alle var tilfreds med knægten. Kilo og højde, godkendte mål. Far fandt cigarrene frem og råb skål. For den lille optur skudt, og så troede de det med målingerne, det var slut. Men nej, første dag i skole, værsgo, her er dit bord og din stol. Og anden dag, her bogstavet A. Men først er der lige en lille test, du skal tage. Og derfra mål, der varede non-stop. Røde lamper blinker, når man ikke har hånden op. Men hans hænder tænker selv, når de rammer et papir, og gør alt andet end hvad læreren siger. En hel verden skal tegnes og designes fri. Fantasi kan ikke lige point beregnes. Og hvis det ikke giver nogen point, så får skolen ingen penge. Så de siger dumme dreng. Sådan noget lader vi ikke have i skolen. Vi skal ikke bygge noget, for vi er ikke fra Polen. Vi skal ikke svede, for vi er ikke kines. De holder aldrig pause for at skide eller spise. Vi skal være de vestlige voksne, der tænker ud af boksen. For der ligger boksene. Så sagde han mænd. Så sagde de tys. Så tog de en pen. Så satte de et kryds. Han var dum. Han var dum. Han var dum. Intelligent, der aldrig bliver bøgernes ven. Gør ikke noget, du skal nok bestå. Vi skal ikke omkode dit lille hoved. Det er uden medicin eller elektrode. Vi timer bare, at hver eneste test handler om den sidste side, I har læst. Så siger testen, du er klog, når du tager den. Selvom at du intet ved om resten af verden. What? Sådan kan man opgradere. Så selv taber for top karakter. Så passer tallene i automaten. Så bliver de så lallende glade ind i staten. Men det var ikke alt, der tændte på det lal. Han rakte hånden op og spurgte til de tal. Herlærer, jeg vil gerne spørge. Uh-huh. Jeg har et regnestykke. Uh-huh. Det er ikke om kroner og ører. Uh-huh. Det er om min egen lykke. Uh-huh. Hvis vi tager bredden på mit smil, gange temperaturen på min indre ild. For den gang hvor den var et bål, divideret med nu hvor den er nul. Hvad bliver den så, den endelige sum? Det kan ikke passe, at jeg har regnet det ud, fordi jeg er jo så dum. Fortæller altid sandheden, og tit rimer det også. Ordentlig god stil, jeg lover dig.